I dag kan Jakob blive student. Hele hans familie er med. De ved, hvor meget han har kæmpet, og hvor vigtigt det er for ham at lægge skoletiden bag sig og komme ind på medicinstudiet. Jeg er med dig. Kom du bare med? Ja. Vi ses. Er det klar, Jakob? Det er jo. Jeg er lige luft inde, men det er i gang. Det her. Jeg er fucking 12. Jeg er bekræftet med 12. Min søster og mig, vi har altid haft et helt fantastisk forhold. Hun betyder sgu hele min verden for mig. Hun har hjulpet mig igennem nogle af de ting, jeg har oplevet. Og det var sgu også derfor, at ja, der var slet ingen tvivl om, at det var min søster. Hun skulle simpelthen have en energi med min studenterhue, fordi det, hun har gjort for mig, der følte jeg, der skulle hun have en eller anden retur. Der er kærlighed lige meget hvad. Du skal stoppe. Du skal lade være at sidde. Jeg tror aldrig, at vi kommer med til. Tror du aldrig, at han vil komme med til? Ikke mand, det han har oplevet. De har jo fandme gået igennem ild og vand for mig. De har jo kæmpet den kamp uden lige. Altså. Ja. Hej. Hej, min dreng. Og tillid. Tak. Sagde mig, at du skulle komme. Jamen, det gjorde han.